Velkommen til BL Spor N. I denne video vil jeg vise, hvordan man kan lave sin egen signalbro, men først et par videoklip af det færdige resultat. Jeg synes, at en signalbro kan være med til at højne dioramaoplevelsen på ens modeljernbane. Det være sig, om det er en købemodel, eller at det er en printet model. Jeg selv har valgt at anvende forskellige komponenter som byggemateriale i forbindelse med min fremstilling af signalbroen. Min første signalbro indeholder kun et signal. Jeg valgte denne fremgangsmåde for dels at teste det færdige resultat, og også for at øve mine egne evner til at så løse opgaven. Dette kan varmt anbefales. Efter at have færdiggjort den simple signalbro, gik jeg så i gang med den egentlige opgave, som var en signalbro med 3 signaler og en serviceplatform.